Hej, mit navn er _v Mathias fra sabot.dk. I dag vil jeg vise jer, hvad Team White er. Og det er noget, jeg vil ringe til min ven for en hjælper, vi skal have i dag. Så det gør vi. Ja, det er mig, Tom, du ved, fra Sabot. Vi skal vise jer, hvad Team White er, som jeg lige har fortalt jer bagefter. Vil du fortælle mere? Jeg vil gerne tilføje noget. For det første, Team White kan du finde ved at søge i Google Team White 7. Så når du får det og downloader det, så står der i venstre side dit ID og din adgangskode. Og til højre side kan du se din partners ID. Og det kan du så skrive, hvis en af dine venner også har Team White, så skal du lige skrive hans ID. Så trykker man ligesom opret forbindelse til partner, så skriver man hans adgangskode. Nu vil vi gerne lige demonstrere det. Jeg har lige ved din ID. Adgangskoden. Ja, 96 69. 96 69. Så er den vist i gang. Det her, som I kan se nu, det er Tommys computer, som jeg kan styre nu. Hvis jeg nu trykker start hernede, så styrer jeg det her. Ej, stop nu, Tommy. Jeg kan også skrive sådan noget her. Fuck dig. Ej, stop det der. Og hvis hvis nu en, der prøver at hacke jer eller sådan noget, så vil Tommy, så kan vi begge to styre musen her. Ja. Yeah. Så han kan bare, hvis nu han afslutter Team White hernede, ikke godt? Ja, hvis jeg trykker afslut Team White, så går den her ud automatisk. Ja, så kan du ikke styre min computer mere. Hahaha, synd for dig. Jeg tror på det. Men det er ikke sådan et hackerprogram, vi skal synes, det er. Det er sådan noget, at man skal hjælpe andre, hvis de ikke ordentligt kan finde ud af det. Ja, for eksempel til hjælp, hvis jeg nu ikke kan finde en hjemmeside. For eksempel om der kunne være tale om en forkert skrevet. Eller sådan noget. Og det var så, tror jeg, hvis det var alt det, vi skulle skrive i dag. Eller vi skulle lave i dag. Hvad laver du? Det ved jeg ikke. Jeg skal bare ind på Google og se, hvad du laver. Men det var alt. Vi ses. Hej hej. Ja, ses. Sabor i for sig, I smukke. Ja, vi ses. Farvel.